Ja, hej B-klasse, det er Per. Jeg prøver lige med at gennemgå noget af kapitlet. Jeg tror, jeg tog munden for fuld ved at sige, at jeg vil gå det hele igennem. Men nu, jeg tænkte på at tage, jeg synes, der er to situationer i bogen, som de beskriver. Den ene, det er en situation, hvor vi kører i ø-drift, og det kan vi jo se herovre, fordi at vores fasespænding, den kan stige op og ned, alt efter hvordan vi regulerer på generatoren. Den mulighed havde vi jo ikke på Nordhavn, fordi vi er jo koblet, der var vi koblet på nettet, så fikserer man jo den her spænding, U-fase. Den kan vi ikke røre ved basalt set, men vi kan så køre op imod den med forskellige belastninger. Ikke? Men lad os nu lige blive ved den første her, fordi der starter bogen, så det gør vi også. Det vil sige, at vi kører i ø-drift, og det vil i virkeligheden sige, at det er jo ikke generatoren, der styrer showet, men det er i virkeligheden den belastning, vi sætter på generatoren, der dikterer, hvilket fasedrej vi får i systemet. Ikke? Den dikterer jo i virkeligheden også strømmen. Hvis vi kan levere den, så gør vi. Men hvis vi starter herovre med, at de refererer til et ekvivalent skema, og siger, at de kan stille den her op, og det er jo sådan set, at U-fase, altså netspænding er lige med generatorens elektromotoriske kraft minus en strøm gange generatormodstanden minus en anden strøm gange med generatorreaktansen. Det er sådan set lige ned i det, vi har lært, eller arbejder med lige nu med maskeligninger. Prøv at se, om jeg kan trykke her. Det er jo det her ekvivalensskema, de refererer til. Og det er simpelthen en spænding, og så kommer der først en generatormodstandsserie, og så en generatorreaktanseserie, og så har vi så mulighed for at sætte en load på. Og vi kan se, at det her det er jo i virkeligheden en stjernekobling, ikke? Hvor vi har bundet de tre viklinger sammen i et fælles punkt. Hvis vi så også sætter en belastning på herude til, til nulpunktet for det system her, så får vi jo faktisk en almindelig seriekreds, som vi ofte arbejder på. Ikke? Jeg har tegnet den hernede, som det vil være bare for, hvis vi kigger på en af viklingerne og det der sker. Og der kan vi jo sådan set køre en Kirchhoff. Det kan være, at jeg lige skal køre den lidt ned i størrelse. Så noget der måske, det er bedre. Der kan vi jo køre en maskelinje på det, den her vej rundt. Så kommer det til at hedde, der mangler lige en spændingspil, men det hedder E minus UF på den ene side af lighedstegnet. Så vil det være I gange RG plus XG gange I. Ikke? Der har vi egentlig en maskeligning, ligesom vi arbejder med. Og så kan man flytte rundt på den, vi kan flytte UF, skal stå for sig selv. Det kan vi jo gøre på flere måder, men vi kan jo sige, at vi flytter den ud over på den anden side, så står den bare som UF for sig selv, men så skal vi så flytte de to led over på den anden side, så skifter de fortegn, så bliver det altså til, at UF, det er lige med E, skulle have haft en streg over, minus RG gange I, minus XG gange I. Og det var sådan set det, der stod i bogen. Ikke? Så det er helt ned lavpraktisk på det, vi alligevel laver. Man skal bare gennemskue det, sådan det er. Vektordiagrammet for det, det skal jo så også passe, ikke? At det må jo noget med, at man kan sige, at egentlig kan man jo sige, U-fase plus I gange RG plus I gange XG skal jo lige med E. Det var også det, vi gjorde. Så flytter vi rundt på det, så man kan også gå den anden vej og sige, jamen UF, det må stå af den her spænding, minus den der, minus den der. Det er sådan set det, der står heroppe. Også. Så vektordiagrammet passer. Og så har de tegnet et fasestreg på, fordi det må jo være sådan, at hvis maskinen kører induktivt, så i forhold til den fasespænding, den leverer, så er den strøm en eller anden vinkel bagud. Det er jo cosinus phi lige med et eller andet, det kunne være 0,89 stykker der, og den vil være induktiv, fordi spændingen kommer før strømmen. Det man også hurtigt kan udlede af det, det er, jamen det der skal gælde, det er jo, at det gælder jo for strøm og spænding. I gange RG er jo faktisk en spænding. At strøm og spænding skal være med fase med hinanden gennem en modstand. Og generatormodstanden, det er jo en modstand, så hvis strømmen peger den vej, så skal I gange RG også pege den vej. Samme retning. Ikke? XG, det er jo en generatorreaktans, og det er stadigvæk en spole, vi snakker om derinde. Og der skal spændingen igennem en spole, den skal være 90 grader forud for strømmen. Så hvis vores strøm peger den her vej, så må IG gange XG skulle pege den her vej. Så ligger den 90 grader foran strømmen. Ikke? Det vil sige, den vil altid danne en ret vinkel med RG faktisk. Ikke? Så det her, der er en Pythagoras gemt i det her, hvor man kalder den sidste herude. Det har de så ikke skrevet på, men den kunne man kalde ZG, altså generatorimpedansen, er lige med
Ja, ZG. ZG, det er lige med RG i anden, plus XG i anden, og så kvadratrundt af det, ikke? Og hvis man så skal have det om i spændingsniveauer, som vi kører i her, så skal vi lige i gang med strømmen. Sådan er det. Lige med hensyn til Nordhavn, så har I kunne læse et eller andet sted i manualen, at den her, den udgør noget i størrelsesorden 0,1 ohm, mener jeg, RG. Og XG finder I formodentlig ikke. Et godt bud på, hvad XG kan være, når I selv skal tegne nogle vekseldiagrammer op, det er, at den kan være en faktor 10 større cirka. Det er sådan plus minus. Hvis vi ikke har den, så kan vi heller ikke finde den. Vel? Vi kan ikke komme ind og måle E op på, det kan vi faktisk godt, men ikke lige på IHA. Men vi kommer til ned i laboratoriet på et tidspunkt, og så kan vi godt begynde at lege med, hvor store de størrelser er. Men i forhold til IHA, så må vi bare antage, at den er 10 gange større end RG. Ikke? Så har vi de tre driftsituationer herovre på den næste side. Jeg prøver lige at køre den lidt op i størrelse, hvis det er en god idé. Ja. Den første har vi næsten snakket om, at hvis vi kører induktivt, så ligger strømmen bagud i forhold til spændingen. Og det gør, at hvis spændingen over generatormodstanden skal jo ligge i, den skal være i fase med strømmen, når det er en modstand. Det er jo simpelthen vilkårene for modstand. At så tvinger vi jo sådan set geometrien på den trekant her. Den tvinger sådan set EF til at være større end UF. Og hvis vi kører med konstant magnetisering, som de gør i de her tre situationer, så er deres EF, altså det er jo den elektromotoriske kraft inde i maskinen, så har den samme størrelse hele tiden. Men alt efter geometrien på det her, så bliver UF presset op og ned basalt set, ikke? Så i den induktive situation, jamen der har man, at den elektromotoriske kraft inde bagved, den er faktisk større end klemspænding, og det er det, vi kender fra batterier og alt muligt andet også. Hvis vi kører resistiv last, det vil sige, så ligger I og UF, det ligger oven hinanden. Og så ligger den her RG gange I, den må jo også ligge i samme retning. Fordi den følger retning på strømmen, det skal også være retning på spændingen gennem generatoren. Stadigvæk geometri med 90 grader på, det ligger XG gange I. Og så får vi et andet diagram, stadigvæk med EF som den største, eller den elektromotoriske kraft som den største, og U-fase som lidt mindre, ikke? Og der kan man jo et eller andet sted se, jamen forskellen mellem E og F, E og UF, kommer i sidste ende til at bestemme strømmens størrelse, fordi den ligger jo gemt i spændingsfeltet hen over generatormodstanden og generatorreaktansen, ikke? Jo større spændingsfeltet er over de to størrelser, jo større strøm må der gå gennem maskinen. Og det laver man jo simpelthen ved at sørge for, at den her og den her, de ligger enten er meget stor i forskel, værdimæssigt, eller at de for eksempel ligger med et stort drej mellem sig. Den sidste kapacitive last, der har vi jo drejet strømmen hen foran klemspændingen på generatoren. Og stadigvæk så tvinger strømmen her, den tvinger den komposant her, som stadigvæk er RG gange I, den tvinger den til at være i samme retning som strømmen. Og så sker der lidt noget sjovt med geometrien, og nu kommer vi ind i en situation, hvor den elektriske kraft inde i maskinen rent faktisk er mindre end klemspændingen. Og det er sådan egentlig essensen af kapacitiv last. Det jeg godt kunne tænke mig at vise, det har jeg lagt herover også. Jeg tænker, hvordan kan det nu ske, og bare fordi. Men vi har jo egentlig lært det, så på 1 side 27 udstyr, det passer vist ikke. Der skulle der have været det er noget andet, der ligger der. Men situationen er jo egentlig den her. Det er det, vi arbejder med. Vi har en elektromotorisk kraft. Det er taget om fra bogen. Jeg tror ikke, det er side 127. Nu må jeg lige selv se. Det drejer sig om egentlig kombinationen af R, L og C, som vi har arbejdet med. Hvis vi så lige oversætter det til generatorverdenen, ikke? Og det kan vi hurtigt gøre, at sige, den U, vi egentlig regnede på dengang, det må egentlig være den elektromotoriske kraft. Så skal vi ud igennem en modstand, som er vores generatormodstand. Det svarer jo til det der. Så skal vi ud igennem en reaktans, induktiv reaktans, generatorreaktansen, og den ligger her. Og så skal vi have en last på, og det kan jo være, den kan både være resistiv, den kan være kapacitiv eller induktiv. Men hvis vi sætter en kapacitiv last på derude, så har vi de tre komponenter R, L og C, og så er det, at vi har mulighed for den der lidt specielle
virkning, at der kan gå en form for resonans i systemet. Og I kan jo selv prøve, jeg har ikke regnet det igennem, men egentlig så kan man jo regne spændingen her, U-fase, som jeg så siger, den kan man jo beregne ved hjælp af spændingsdeling. Og hvordan var vi gjorde det? Jamen vi tog den impedans, der var her, og deler med den samlede impedans. Det er sådan, vi altid gør med en spændingsdeling. Nogle gange gør vi kun med 2 modstande, her gør vi det med 3 impedanser, men systemet er det samme. Bare man husker lige at sætte stregen over, at nu arbejder vi med vektorer eller komplekse tal. Ikke? Og man kan jo selv prøve, hvis man for eksempel tager og sætter, ja, man kan lave, hvis man laver det, der hedder serieresonans, det vil sige, at hvis man selv sætter en kondensator på herude, som laver en XC, som er nøjagtigt samme størrelse som vores XG, så var det kunne gå helt fuldstændig, nej, det går ikke fuldstændig galt, men der sker noget meget mærkeligt på den måde, nej, det er ikke mærkeligt, men at den spænde, der ligger over generatorreaktansen, den er stik modsat rettet i et vektordiagram, den spænde, der ligger over kondensatoren, og hvad var det, fik ud af det? Det var, at hele den E, der står herhenne, den ligger over RG. Og så kan I næsten godt forestille jer, hvis vi har 400 volt herinde, induceret spænding, og hele lortet, alle 400 volt ligger hen over RG på 0,1 ohm, så snakker vi altså om en kraftig strøm, så er det, vi er slået fra for længe siden og fået alle mulige advarsler. I øvrigt, hvis I regner på det, så vil I også kunne finde ud af, at de to spændinger her, de kan være voldsomme. Altså der kan vi godt, hvis vi snakker 400 volt herude, kan vi sagtens snakke flere tusind volt over den her, og flere tusind volt i modfase over kondensatoren. Og det er jo derfor, at Nordhavnsmaskinen den slår fra, fordi det skal den ikke ud i. I øvrigt så er, så er kapacitiv drift, det er jo heller ikke en normal driftssituation. Nå, sådan her var det. Stadigvæk, det jeg lige viser her, det gælder jo for, når vi ikke er tilsluttet op mod et net, men vi kører ø-drift. Så har vi mulighed for det her, og så kan vi risikere at lave de der spændinger, der er voldsomme på den måde der, ikke? Så skal jeg lige se, om jeg kan få slukket den her igen. Sådan, ja. Jeg bladrer videre. Det synes jeg var den ene situation. Det var den her, hvor vi kører ø-drift, og så skal vi et par sider frem. Jeg ved godt, der også står noget undervejs, som kan være svært, men det er faktisk noget, vi skal arbejde med i en øvelse. Jeg synes ikke lige, jeg overgår at prøve at gøre mig forståelig på den her med det, så det venter vi lige med til, vi får noget klasseundervisning. Så jeg bladrer frem, fordi der kommer jo en tilsvarende her, cirka. Det kan være, at vi egentlig skal starte herom alligevel, for de siger jo her til at starte med, at en nettilsluttet synkronmaskine faktisk både kan køre som generator, det vil sige, at vi leverer til nettet, men i det øjeblik, vi er koblet på nettet, kunne man egentlig godt forestille sig, at man for eksempel slukker sin drivmaskine, dieselmaskinen, og så bliver synkronmaskinen egentlig til en motor, der kan trække drivmaskinen rundt. Det vil sige, den kan egentlig begge til. Den kan køre motordrift, og den kan køre generatordrift. Og det ser lidt forskelligt ud. Nu skal vi snakke generator, men hvis man lige går om på næste side, så har man de her to situationer basalt set, hvor det her det er motorsituationen, hvor det er netspændingen, der trækker den elektriske kraft rundt, kan man sige. Så kan man betragte det, ikke også, og så kan man betragte den her ind som en fjeder. Så jo mere man laver, jo større bliver afstanden mellem de her to pile, og jo mere arbejde bliver det udført, ikke? Omvendt kan man sige, når man så kører generatordrift, så vender de her to, så er den elektriske kraft, der trækker nettet, kan man sige, ikke? Og man bytter om på den. Og det er jo vores situation her, fordi hvis vi går over på, skal lige overskue, om der er mere her på, som jeg vil sige nu. Nej. Går over på den situation, som vi har arbejdet med på Nordhavn, så har vi arbejdet med, at vi har været nettilsluttet. Det vil sige, nu er vi låst på den her spænding. Den kan vi jo ikke ændre på. Det er Studstrup, der dikterer, hvor den skal ligge hen, hvor høj den skal være. Så det er jo hvis det er fasespænding, så er det de 230 effektiv. Hvis det er netspænding, vi taler om, så vil det være 400 volt, og det ligger bare fast. Men vi kan jo bestemme os for at levere til dem, fordi hvis vi laver en større elektrisk kraft end fasespænding, så begynder vi at løbe strøm ud af generatoren, ikke? Og omvendt kan man sige, hvis man laver en situation, hvor fasespændingen og den elektriske kraft er mindre end fasespænding, så løber strøm jo et eller andet sted, kan man sige, den anden vej, ikke? Så begynder maskinen at optage energi. Men lad os lige starte med den her. Vi har låst spændingen, fordi vi er på nettet, og så kan vi jo stille kosinus phi. Det kunne vi jo gøre. Vi havde